Hej. Jeg vil i denne video fortælle lidt omkring, hvordan det her dynamiske regneark er bygget op. Her til at starte med, der har jeg skrevet gælden ind. Det er altså købsprisen for mobiltelefonen. Det er altså den pris, jeg betaler, hvis jeg vil have købt telefonen uden at lave en afdragsordning. Den pris skal jeg selvfølgelig stadigvæk betale, nu når jeg laver afdragsordningen, men derudover kommer der nogle ekstra omkostninger, som ligesom er det forretningen skal have for at lave den her afdragsordning for mig. Debitorrenten, den står i teksten i annoncen, så der kan man gå ind og hente den, at det er 20,2%. Renten per måned, der har jeg brugt en formel, som står i kompendiet. Dog har jeg i stedet for at sætte det ind som den 12. rod, så har jeg sagt, at jeg har ophævet det i potens, og det er potensen en 12. del. Når man ophæver i potensen en 12. del, så giver det samme resultat, som hvis man sætter det i den 12. rod. Ydelserne per måned, den står i teksten, så den har jeg også bare skrevet ind. Oprettelsesgebyret, det er jo det, man betaler for at oprette den her afdragsordning. Det står også i teksten, så det er også bare skrevet ind. Der er ikke noget leveringsgebyr, derfor har jeg skrevet 0 her. Og betalingsgebyret per måned, det har jeg skrevet ind, det står i teksten, det er 44 kroner. Hernede, der har jeg så skrevet den første måned ind, det er januar 16. Og når man skriver det ind på den her måde, januar-16, ja, så ved Excel, at det er måneder først og års bagefter. Det vil sige, at nu kan jeg simpelthen bare trække ned, så den automatisk udfylder resten af min kolonne her. Heroppe under terminer, der har jeg kaldt den første celle her for termin nummer 0. Og det er jo fordi, jeg betaler første ydelse en måned efter, jeg har startet min afdragsordning. Derfor skal jeg altså ikke betale ydelse her i januar måned, men skal betale den første ydelse 1. februar. Derfor har jeg kaldt den første her for 0. Og den første gang, jeg egentlig betaler en ydelse, har jeg kaldt for termin nummer 1. Så har jeg min startsaldo. Det er min købspris, som er den gæld, jeg stifter til at starte med. Derudover så kommer der et oprettelsesgebyr og et leveringsgebyr, som jeg så lægger oveni. Da jeg ikke betaler nogen ydelse i januar måned, så har jeg med de første celler her sorte. Da jeg ikke skal bruge dem til noget. Og det vil så sige, at min saldo efter ydelse, det bliver den samme som saldoen før ydelsen her i januar måned. Det bliver det ikke senere hen. Til sidst har jeg så en rentetilskrivning, som er de renter, som ligesom er løbet på mit lån i den første måned i januar måned. Det vil sige, at min saldo her til slut, ja, det er sådan set saldoen fra starten af måneden plus de renter, der er løbet på her i løbet af måneden, og så får jeg saldoen i slutningen af måneden. 1. februar, der har jeg samme saldo, som jeg sluttede januar måned med. Jeg starter med at betale første ydelse, den er på 216 kroner. Her efterfølgende, der har jeg så vist, hvordan bliver de her 216 kroner brugt. Til at starte med, så betaler jeg rent faktisk de renter, som er løbet på sidste måned. Det er 89 kroner og 58 øre. Så skal jeg betale 44 kroner i betalingsgebyr. Og når de to beløb, de 89 kroner og 58 øre og de 44 kroner er trukket fra min ydelse, ja, så er der 42 kroner og 42 øre tilbage, som jeg så kan afdrage på lånet. Det vil sige, saldo efter ydelse, det bliver saldo fra før ydelsen minus afdrag på lånet, som er de 82 kroner og 42 øre. Derudover så er der løbet nogle renter på i løbet af februar måned. Det vil sige, at jeg tager udgangspunkt i den saldo, jeg har efter ydelsen, og den ganger jeg så med mit rentebeløb. Mit rentebeløb henter jeg herop. Husk at låse cellen. Og dernæst så får jeg så min saldo i slutningen af måneden, som er saldoen efter ydelse, plus den rentetilskrivning, der har været. Og så finder jeg simpelthen ud af, hvor meget skylder jeg i slutningen af måneden. Nu her har jeg lavet formler hele vejen hen. Og det vil så sige, at nu her, der kan jeg så bare trække i den, og så vil de her formler gøre, at Excel vil udfylde resten af cellerne nedad. Så nu kan jeg jo trække ned til 48 ydelser og se, om vi efter 48 ydelser har betalt vores telefoner af og ikke længere har gæld til Elgiganten. Tak for nu.